Lol, han har sådan, han der er den ene, der har Kasper, ikke? Han har nogle støvler. Champions League eller sådan noget. Han går så på! Åh, fucking noget, det er det. Jeg hjælper, men det er seriøst. Det er en tid, at der er en gang, jeg og fedt, vi er faktisk se mig. Ja. Men nej, der er han der den ene, der hedder Kasper. Fuck, han var tæt på at dø begge to der. De begge to kom ned på 10 HP eller noget. Fuck, jeg har brugt alle mine diamantsværd nu. Andet han sker der break nu. Ja. Han har en chestplate der tilbage. Jeg bliver bare ved med at gå over, og der er nok kommet min hånd. Jeg hader det der. Time next pivot point. Ja. Og jeg er jo bare... Fucking hader til. Så dør de. Oh my god. Yeah. Oh fuck. Right here. Right here, so. Er det ikke de der støvler, du skal til at sige nu? Ah, det er en hjælp, jeg skal til at sige. Der er bare nogle støvler, der er skadet fucking meget. Har du ikke noget diamant til mig, jeg også godt kan få? Nej, men har du ikke resten af mit papir? Har du ikke noget papir på? Nej, ikke lige nu. Jeg har en chestplate i Protection 9V, så har jeg en chestplate i Unbreaking 1 Protection 1 og nogle bukser i Protection 1. Har du ikke noget papir? Hvad? Har du ikke noget papir? Nej. Der er kun én chestplate, men det var for ham der den anden. Det var det der, vi fandt derude. Det er kun en chestplate.